Hej. Fandt ikke en bækker. Jeg prøver at se efter, om jeg kunne få en havre. Ja. Men der var ikke. Kommer nu. Du kommer. Ja. Hvor mange penge kommer? Oh, 2 timer, tror jeg. Okay. Ja. Ej, vi venter ind, så der kommer noget. Der er ja. Men der går nok lige et par måneder. I dag varm. Klokken 3 varm. Ja. Det skal blive rigtig godt her i lørdag søndag. Det er sjovere at fange makrel.